Du skal blive der, Toge. Ja. Sygt nok. Sig det til, hvis du kan høre noget, gør Toge. Hva? Sig det, hvis du kan høre noget, bananen. Hva? Jeg kan ikke høre noget. Sig lige til, hvis du kan høre noget, Toge. Hva? Han mimer den jo. Prøv lige, kan man ikke have et eller her? Kan du se sygt eller sådan noget? LOL! Min mus er gået stykker! Ærligt, min mus er gået stykker, min mus er gået stykker! Ah! Nej, jeg kan ikke gøre noget! Det er løgn! Min mus er gået stykker! Du er den uppe ind i. Nej! Har du noget omkring midt? Der er mere ude midt. Det er flashen midt. Måler jeg halvdelen. Jeg holder den for lige bag. What the freaking... Jeg kigger gangene. Nej, det virker ikke mere! Op midt. AV. Jeg holder alle tag. Eller prøv. Der er to hår! Jeg har lyst til at... det bliver indenfor, tror jeg. Jeg har lyst til at smadre et eller andet. Hvorfor døde han ikke? Næste er GoGo, så er det free kills. Ej, jeg har givet dig ned i stedet. Lad mig pick den der, hvem er det? Jeg booster, jeg booster. Han er dinget. Han død, død. Hun er for. Hvad er det, jeg går med sted? Hvad? Det er jo en fucking rainbot! Rebot! Fuck, en skud. Man kan vist godt sige, at det er blevet skudt ud af serveren. Kom nu. Kom nu. Så er det nu. Jeg flasher ud til venstre. What? Nej, det var... Han var helt død. Bench. Wow! Jeg blev skudt ud af serveren der. 1000 kroner kontant. Kontant? NEJ! Stream... Og oh, det... What? Nej, de lavede... Are you stream sniping? Så det, det de lavede på dig... Okay. Der er clear. Jeg ramte ham, det svin! En er ramt. Hvorfor dør de ikke? Ja, hvor mange ramte jeg? 10 tæt, det gør jeg ikke. Prøv at se, tæt! Jeg ramte 2! Ja. Han er væk. Jeg synes bare, I skal gå sammen. En top med 3 AK'en. Sidste midt. Yes. Vi havde en pistol. Sæt. Kom så. Altså til hver. Første. Lidt. Anden. Storm af. Kom nu, sådan. Fik jeg en? Hvordan fik jeg 3? Kan vi få en AK ud af dig? Hvordan fik jeg 3 kills? Det tror jeg også. Hvad? Tag et odd shot af det. Tag et odd shot af det. Jeg kan godt vinde lige den. Du har også et kit, du skal bare køre. Sidste 8 liv, sidste 8 liv. Yes. Nå, vi er den. Ja, den er hjemme. Ramte jeg ham 97. Nå!
Hvad? Hvorfor nåede du den ikke? Det er ikke pas. Jeg kan ikke. Slap du den? Nej, jeg holdt det lidt. Jeg tror det. Jeg holdt det lidt ind. Bare lige. 64 tek server, så. Der var et eller andet galt, eller andet var i hvert fald hjemme. Hvad? Hvad er du, og hvad er det her, lille dab? What? Han får strøm lige i fjælset. Han er elendig, der han. Ui! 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 Så begynder han altså at trække nu i piverten. Så for den dag. Nu begynder han altså at holde da op for Severinsens. Nu begynder det altså på lidt. Nu begynder det altså at lukke lidt. Det var okay, det han gjorde deroppe på site. Der ramte han altså site. Fuldstændig. Nå, der blev på den ene måde. Tusind tak. Jeg håber, I gav bare jer det masse. Er der ikke lige ind i chatten og klip det til Amdi? Nej, nej! Hvorfor kigger han der i hjørnet? De kommer op med den nu. Jeg prøvede at give Toge et kill der. Jeg prøvede lidt at give ham et kill. Ind mod. En ude. Åh, min næse fucker. En mere. Top. Okay, en af mig. Hold da kæft. Vi går frem. Jeg flasher to gange, går frem. Ja, du ved. Du dabber til dabber. Nu, man! Dig! Man, du nar Bakko! Prøv at se! Fordi Bakko han ser min kilde! Jeg har lige været skyde ind, jeg lægger den perfekte flash! Så stjæler jeg min kilde, så er det klart, at jeg bliver sur og lige skyder med en gang, så bliver jeg kilde! Skal jeg finde mig i det? Og så står man bare... Nå, jeg hører dig! Han skal hævnes! Sidst der er CT, maybe. Jamen, du har aldrig tabt dig, faktisk. Find nogen situation, så stille dig. Fucking, jeg slet ikke gennem smoken. Hvad skal du ind på sitet? Du ved, han er CT. Jeg skal give dig. Det er så okay. Ah, nice. Der er en ben, i hvert fald. Er der en, der kan klippe det der? Kan man bare fyre ham? Ah. Okay. LOL! Selvfølgelig ikke så meget tape. LOL! Nej, jeg er med. Der er et eller andet galt! Samme lag, hun. Nå, mit wallhack, det virker altså igen, drenge. Ja, det er fint, det er godt. Jeg troede, det var nogle maskiner. Jeg troede, det var en fucking god idé at trække sådan fire børn. Det var en lorte idé. Sådan, ja, man. Nej, Nante! LOL! Jeg tror, han har kort. Mit wallhack går da helt amok nu.
Ja, dit aimbot kan jeg godt se, det er da helt fuldstændig. Hvorfor døde han ikke, Palle? Hvorfor døde han ikke? Chat, klip det! Sikken en. Fuck! Ja, fucking fej. De der fejl, der I laver, det synes bare ikke. Jeg synes bare ikke, det er i orden, når man sidder her sådan. Vi prøver, vi har majortanker, ikke også? Jo, vi skal til major næste år. Og det er jo f***ing matchmaking fejl, ikke også? Og du var skyld i nogle runder på CT, hvor du blev lederlig. Du var? Nej, gå ud i køkkenet igen. Du skal ikke sidde der. Gå ud i køkkenet.